Den danske film All Inclusive har fået premiere her i Kino i på Ros Torv i Roskilde, og Kanal Roskilde har fået lov at være med til forpremieren. Filmen handler om en mor, som fylder 60 og tager til Malta med sine to døtre for at fejre fødselsdagen. Men det er ikke en helt almindelig familie, og det er heller ikke en helt almindelig ferie, de tager afsted på. Men det kan I få lov at høre mere om her i den her udsendelse, hvor vi også har mødt instruktøren Hella Joof, og vi får publikums kommentarer til filmen også. Far skal ikke med alligevel. Det bliver kun os tre. Hvad sker der? Far, han er død. Hvad, far? Nej, far er ikke død. Nej, far er ikke død. Far er ikke død. Nej, det er jo bare for sjov. Mor og far skal skilles. I'm Antonio Banderas. You are Antonio Banderas? No, Banderas. Morning, don't move. Fortæller bare mor, hvor mange mænd hun skulle, hvis ikke skal. Hvad er problemet, hun er der en bræt dag? Nu er du bare klar over, hvad det er for et nederlæg, hun får, hvis hun går ud i aften. Jeg tror, at hun skal passes op af alle mulige mænd, og der kommer ikke til at ske et skid. 200? Okay, I'll do your mother. No, not you. Just kiss. One little kiss. That's it. Synes du, det er for meget, siger jeg? Nej, ikke hvis du er fra Polen. This was really a mistake. You have to cancel. Har du haft sammenlignet med mors nye fyr? Hun tilgiver mig aldrig, hvis hun kan noget af det. De der sydlandske mænd, de kan altid noget. Det er ikke bare noget, man siger. Nej. Altså, jeg er den eneste af os tre, han ikke har haft lyst til. Du udstår da jo ikke lige frem sex. Åh, du sidder og spiser de afsluttede olivensteg. Hey, mor, kom ned og... Mor, hun er lige under ned med håndbruseren. Ja, der sker virkelig noget dernede, når man bliver omkring i 40. Er det ikke rigtigt? Så kan jeg se, hvordan det går. Mand, hvor jeg træt af dig. Kør her, jeg tror lige, jeg tager en skyld. Jeg synes, jeg er sind. Jeg lover. I was in Malta Beach. Er det ikke fint? Hvad forventer I af filmen All Inclusive? Et godt grin. Ja. Ja, et rigtig godt grin. Ja. Rigtig godt grin. En hyggelig aften. Vi har hørt så meget om det, og det er nogle fantastisk gode skuespillere, der med. Så det skal bare være hyggeligt. Og jeg tror, nærhed omkring sin familie og sine søstre, eller sine døtre, som jeg kan se, det er noget om. Og det er jo et tema, som er i vores Danmark i 2014. Så jo, jeg glæder mig til at komme ind og se, hvad det er, hun har fået ud af det. Hella. Ja, det gør jeg. Jamen, jeg glæder mig også, ja, rigtig meget. God fornøjelse. Tak skal I have. Hvordan blev du inspireret til at tage ind og se den her film i dag? Jamen, jeg så noget forfilm ved en tidligere film, hvor at, vi blev lidt inspireret også. Piger, der var inde og se den, også lidt modne piger, hvor man måske engang man synes, at det går lidt op i hverdagens vasketøj og arbejde fra 8 til 16. Og så synes vi, det var sjovt med voksne børn og blev inspireret til at komme ind og se den her, hvor Bodil Sørensen, Jørgensen tror hun hedder, spiller hovedrollen, ikke? Ja. Og hvad forventer du der af filmen? Et grin. Et grin og forhåbentlig lidt sådan eftertænksomhed, hvad der kan ske, når hvis lige pludselig ikke man har en mand mere, så kan man jo aldrig vide, om man så går helt i stå efter så mange års ægteskab. Ja. Var det svært at lokke veninderne med til filmen? Bestemt ikke. Nej, bestemt ikke. En sjov aften, det tror jeg, vi alle sammen godt kunne tænke os. Så det forventer vi os helt klart at hygge os med. Ja. Jamen, god fornøjelse. Ja, tak. Man skal hente os her på hotellet, og så kører man ud og ser på ruinerne af templet. Godmorgen. Ej, godmorgen. Godmorgen, ja. Var du gået i koma? Jeg tror, vi har banket et kvarter på din dør. Tillykke med fødselsdagen. Nej. Til dig? Det er vand. Det mener du ikke, det der? Det er en lille rejsegave til dig, mand. Din yndlingsdag. Ej, hvor er det fint. Den er nok fint. Ja, og den har jeg købt på nettet. Er det lige? På internettet. Honning og... Den er god, den der. Hvad står der? I was in Malta Beach. Er den ikke fin? Jo. Sige det. Jeg har også købt den på internettet. Ja, på nettet, ja. Den tror jeg kan passe. Birthday to you.
Jamen, flot. Det er ikke i dag. Hvad? Mor har ikke fødselsdag i dag. Det er på torsdag, mor har fødselsdag. Blå. 90. Nå, nej, jeg sagde 60 til dem. Skidt, nej, nej, jeg sagde 60. Ja, 60, not 90. Nå, thank you. Sorry. It's fine. Nej, jeg sagde 60. Skidt, men de vender den op. 06. Og så var det rigtig vigtigt for mig at finde de rigtige skuespillere, og derfor så var der ligesom ikke rigtig, jeg kunne ikke rigtig komme ud om Bodil til at spille moren, fordi hun er den skuespillerinde jeg bedst kender, der ligesom kan lave den der elastik fra helt basefarvet af bare sorg og så ende over i noget med noget højt hår og nogle store øreringe. Uden at man på en eller anden måde bare kommer til at grine af hende, fordi man skal jo grine med hende og holde af hende og elske hende, og der har Bodil jo på en eller anden måde, hun er jo bare sådan ligesom trådt ind i alle vores hjerter med træsko på og sandaler på i den her film. Og så ville jeg finde to nye skuespillerinder, og det lykkedes mig også, bortset fra at den her film jo er lavet for over et år siden. Så Danica, som spiller lillesøster, der blev jeg altså indhentet af alle de andre i filminstruktører, som også fik øje på hendes store talent. Og deres film havde ligesom bare premiere før os. Så hende har I set i Stille Hjerte måske, eller i Fasandræberne. Men skidt nu med det, fordi det, hun laver her, er jo noget helt andet. Og Maria Rossing har været inde på Det Kongelige Teater i mange år. Og det er jo den sikreste måde, og hvis man gerne vil kunne gå i fred på gaden som skuespiller, det er at blive fastansat på Det Kongelige Teater. Så hende fik vi heldigvis øje på, og så ville hun gerne være med i den her film. Og så har vi improviseret meget, det ved jeg ikke, om I kan fornemme. Men vi havde en aftale, der hed, at der er i alle scenerne er der en mor og et barn og en teenager. Og så må I sådan ligesom skifte plads. Så må I se, hvornår er man barnet. Altså f.eks. den første scene, hvor de er på vej ude i flyveren, hvor moren bare sætter sig ned på og ikke vil med. Det er jo sådan, der var det så Bodil, der var barnet. Men i alle scener, og det ved jeg ikke, om I lægger mærke til, det kan man jo, hvis man ser den igen, eller så kan man bare lade, som om man har opdaget det. Men sådan nogle opgaver lagde jeg ligesom ned ud over skuespillerne. Og så prøvede vi at improvisere rigtig meget. Om noget af improvisationen er også fordi, at jeg simpelthen bare kom til at grine i nogle af scenerne, hvor de gik i gang med at spille, og så begyndte jeg at grine, og så glemte jeg, det er jo instruktøren, der skal sige tak, og det betyder, at scenen er slut. Og det fik jeg ikke altid sagt, fordi jeg stod over i hjørnet og var ved at tisse bukserne, fordi de var så åndssvage. Og så er de simpelthen fået lov til at køre, og nogle af de ting, de bare sådan har improviseret frem, er med i filmen. Men det er jo vigtigt, at man har det godt, fordi vi arbejdede 12 timer om dagen, 6 dage om ugen, og så om søndagen, der kiggede vi alle sammen på hinanden og sagde, hvad skal vi, og så gik vi på restaurant og sad og drak noget hvidvin og faldt ned af stolen af træthed. Så det var ret vigtigt, at vi havde det godt sammen. Så det er også en film, som er lavet sådan, vi er meget tætte, og vi sådan opbygget sådan meget sådan, nærmest sådan et fælles sprog, og det gør man jo, når man er sammen på den måde. Der var ikke nogen, der skulle hente børn og sådan, så det var rigtig godt. Men, ja? Ja. Ja. Bare de var mere med, tænker du? Ja. Nej, altså, det er simpelthen fordi, det var to ret små roller. De skulle bare være det der irriterende par, man altid møder, når man er på ferie. Hvor manden altid sidder og glor over på ens bord, fordi han synes, at ens datter er lidt pæn. Så nogen er der altid, når man er på hotel. Og jeg har rejst meget med min datter, og der er altid nogen, der sidder og kigger på hende. Det har vi meget skæg ud af. Så sådan nogen skulle der være. Så er det jo sådan, at i virkeligheden, Jeg har klippet nogle scener ud i slutningen, fordi jeg synes lige pludselig, jeg havde for mange slutninger. Og så har jeg klippet en enkelt middagsscene ud. Men når man spiller en lille rolle, hvis man så lige pludselig har klippet to scener ud, så bliver ens rolle meget lille. Til gengæld, så har jeg det også sådan her. Man har det tit sådan, hvis man har små, sådan mindre roller, så spørger man ikke de rigtig gode, store skuespillere, fordi man tænker, det gider de ikke. Det kan man godt, hvis man spørger dem, om de vil med til Malta. Og bo på hotel i en hel uge, selvom de kun skal på arbejde i 2 dage. Og resten af tiden kan de stå på vandski. Så kan man lige pludselig godt få nogle rigtig gode. Altså Michael Birkær, han var med 1 dag. Det var, han ligger i badebukserne. Han var med i 1 dag. Han ville gerne med til Malta endnu. Altså, så det var det gode, at jeg kunne få nogle rigtig, rigtig gode skuespillere med i nogle bitte små roller. Men altså, de har aldrig rigtig fyldt særlig meget i sådan en historie andet, end de skal være med til at skubbe lidt til nogle. Altså, Mia Lynes karakter skal være med til at skubbe til, at Siri føler, at hendes liv er slut, og at hun er sådan en, der har et røvkedeligt liv, og hun er sådan en, der kun snakker om sine børn. Det er ligesom Mia Lynes karakter med til, ikke? Og så er der det gode ved, når man har sådan nogle gode skuespillere i sådan nogle små roller, det er i alle middagsscenerne, når de sidder nede i restauranten, der sidder Rasmus i baggrunden og sådan
og kigger og følger med. Så nogle mennesker, der ligesom hopper over i nogle andre menneskers sfære, i stedet for at blive i deres eget liv, i deres egen familie, med deres egen børn. Så er han hele tiden over og se, hvad der foregår med de der tre damer. Han synes, det er meget mere spændende. Han ville hellere have siddet over ved deres bord. Og det ville man ikke have lagt mærke til, hvis det ikke havde været Rasmus Bjerg, fordi det kræver en skuespiller, som kan lave sådan noget på en måde, så det alligevel bare krydrer en scene, ikke? Fordi vi lægger aldrig skarpheden over på ham. Han er uskarp i baggrund, men man kan meget tydeligt fornemme ham. Hvis jeg havde taget en eller anden statist til at spille den rolle, så ville man ikke have lagt mærke til det. Og så er det jo altså også sjovt at se nogle af de der skuespillere, som man bare rigtig godt kan lide, i noget virkelig mærkeligt tøj. Og de har selv fået lov til at bestemme, hvordan de ville se ud. Med kæder og hatte og bryster og over det hele, ikke? Titlen kom både fra starten og senere. For den her film, den har heddet, da Mette kom hjem med sin iPhone fuld af noter, der havde hun bare skrevet arbejdstitel Charterrejsen. Og så sagde jeg til hende, vi kan ikke lave en film, der hedder Charterrejsen, fordi der er lavet en svensk film, der hedder Selskabsrejsen, og den er fuldstændig fantastisk. Den skal bare have lov til at være der. Og Charterrejsen, så var jeg bange for, at folk ville tro, at de skulle ind og sige sådan noget. Altså du ved, sådan noget ligesom Tømmermænd i Las Vegas, som jo også er vidunderligt, men det var bare ikke sådan en film, vi ville lave. Så har den heddet Mænd og Ost. Så har den heddet Min Søster og Min Mor. Så har den heddet All Inclusive. Og den, på et tidspunkt hed den Malta All Inclusive. Men All Inclusive var den en af de allerførste titler, der kom op. Fordi den jo også har en dobbelt betydning omkring, at vi skal alle sammen være her. Vi skal alle sammen være med. Og det er jo sådan en lidt amputeret familie i starten, hvor lillesøster i hvert fald er fuldstændig udenfor. Så det All Inclusive betyder selvfølgelig, at der er hvad der hører til kuverten. Ikke? Du får både mad og drikke og et lille stykke chokolade. Og plus, at vi er alle sammen med. Det er i hvert fald derfor, den hedder All Inclusive i mit hoved. Men det har virkelig været debatteret. På et tidspunkt, så hed den Den Grå Lagune. Men det krævede, at det var der kun folk over 40, der syntes var sjovt, som havde set Den Blå Lagune, da de var unge. Mange unge mennesker, Den Grå Lagune, de vidste ikke, hvorfor det var sjovt. Men det er heller ikke nogen dum titel. Den Grå Lagune, den var vi faktisk rigtig glade for i 14 dage, men så blev vi nødt til at finde noget, som alle forstod. Er der andre, der vil spørge om noget? Hvor lang tid var I dernede? På Malta. Der var vi i... var vi der i 6 uger? 7 uger? 6-7 uger. Men vi arbejdede jo 6 dage. 6 dages uger og 12 timers dage, så det var, vi havde rigtig meget tid. Og vi havde faktisk okay tid, og det var 41 grader, og vi havde en dejlig stor stråhat på, og masser af faktor 75 eller 175. Og så havde vi et maltesisk hold, og så havde jeg selvfølgelig min dansk fotograf og dansk lydmand, og sminke og kostyme og scenografi. Alle de der hovedfunktioner var danske, fordi der er lige nogle sådan nogle ting, hvor det er meget, meget vigtigt, at man præcis forstår, hvad hinanden mener. Men ellers så var holdet maltesisk. Og det gav nogle ret sådan, sjove situationer, fordi når vi var flade på blandt andet håndbruserscenen, hvor vi lå og rode rundt og grinede. Og de der sådan, meget katolske mænd, de var sådan... De kunne ikke rigtig mærke... Altså, de kunne godt mærke, at vi grinede på den der hæse måde, man gør. Og de synes, at vi hoppede rundt og sådan noget. De vidste ikke helt, hvorfor det var sjovt og sådan noget, og de turde ikke rigtig at spørge og sådan noget. Men det var rigtig fint at arbejde med et maltesisk hold. Altså de arbejder på en lidt anden måde. Man har jo et hav af assistenter. Jeg tror, jeg plejer at have én assistent, så havde jeg måske tre her, og alle havde altså tredje, fjerde assistent. Ikke? Så det var et meget, meget stort hold. Men det forløb altså ret gnidningsløst. For de er vant til at lave film på Malta. De laver Game of Thrones, laver de på Malta, og mange af de der sandalfilm med trøjer og sådan nogle, hvor folk løber rundt med sandaler på, dem laver de dernede. Fordi det kan ligne både, det kan ligne sådan Mellemøsten, eller det kan ligne alle mulige steder. Og så fungerer alt logistik dernede på den måde, så det er sådan et ret fint sted. Ja. Men, nej, tak. Tak fordi jeg måtte komme. Tak fordi jeg måtte komme. Tak fordi jeg måtte komme. Tak. Tak for det her. Tak. God film. Det skal nok blive god. Tak. Tusind tak. I havde en forventning om at komme ind og se en sjov film. Hvordan har den været? Over alt forventning. Den var det jeg forventede. Sjov og eftertænksom og alt det, man måske går og drømmer om en gang imellem. Og blive lidt inspireret i sin hverdag, når det en gang imellem bare bliver lidt trummerumagtigt. Ja. Og hvis du nu skulle give filmen karakter på en skala med 6 hjerter, hvor mange vil du så give den? Jamen, jeg vil give den 6 hjerter. Jeg synes, den indeholdt det hele. Det er en super film.
dejligt at se Hella Joof bagefter og høre, hvad der har været inspirerende for hende. Og hvad siger du, som var herinde med din mor? Ja, jeg synes, den var helt fantastisk. Også mange af de ting, der blev snakket om og sådan noget. Man tænker ikke rigtig på det, når man sådan er med sin familie og sådan. Men ja, det kunne være, at der var lidt at snakke om så. Vi glæder os til toeren. Der må komme en toer. Den var rigtig god. Ja. Og hvor mange hjerter vil du give i filmen? Jeg vil også give den 6 hjerter. Ja. Ja, sammen her. Den var helt fantastisk. Kan I anbefale andre at se filmen? Ja. Det synes jeg. Hvis man vinder at have et godt grin og hygge sig lidt, så synes jeg godt, man kan tage ind og se den. Ja. Er det sådan en rigtig tøsefilm? Jeg ved ikke, om det er en altså, jeg synes også, den indeholder nogle ting, sådan rent. Den der, som hun også snakker om, søskende familiemæssigt, de intriger, der kan være, som lige pludselig, så bliver de sådan lidt på afslappet basis, og man skal sådan prøve at finde hinanden på en ferie, og når man ikke måske er så vant til at være sammen. Jeg synes, der er mange gode elementer, som er meget lærerige. Mm, absolut. Poul, hvordan har det været i aften at have sådan en fuld sal med et begejstret publikum og en instruktør, der kommer og fortæller om sin film? Jamen, det har da været dejligt. Søndag aften kl. 20 er jo ikke det mest eftertragtede tidspunkt, så en fuld sal og en god film og en instruktør, der gerne vil snakke med publikum og svare på spørgsmål, det er jo altid hyggeligt, specielt når der er opbakning for biografgængerne. Og hvordan har 2014 været som biografdirektør? Jamen, det har været en lille udfordring i forhold til året før og året før igen. Vi har haft nogle rigtig gode biografer, og så 14 har været faldende. Vi har landsdækkende haft et procentfald på en 10-12% på et landsplan, og det er selvfølgelig også gået ud over os, men vi brokker os ikke. Der kommer stadig mange i biografen, og det afhænger selvfølgelig af, hvad film der har været. Biografåret har ikke været det bedste set med de film, der har været her, men 15 og 16 bliver rigtig lovende og ser ud til at blive måske endnu bedre end 12 og 13 var. Så. Men hvad er det for nogle film, der særligt har trukket publikum i det forløbende år? Ja, men der er jo ikke nogen tvivl om, at Fasandræberen har gjort et godt stykke arbejde. Jeg tror, den rundede, vi fik en mail i sidste uge, den har rundet 600 og nogen af 50.000 billetter. Så den har slået forgængeren, og den er, så vidt jeg ved, blevet den mest solgte betalingsmæssigt danske film nogensinde. Så den har gjort sit, og den er der med til, at vi ikke er højere op på procenterne i hvert fald. Men er det særlig danske film, vi gerne vil se? Der er rigtig stor efterspørgsel efter danske film i øjeblikket. Vi har også en Bille August-film, der kører i øjeblikket, ikke? Som trækker rigtig meget det voksne publikum. Der er kommet Biografklub Danmark, som startede for en del år siden, hvor man køber en pakke med 7 eller 10 film, som også er blevet populært. Så jo, danske film har stor betydning for publikum, og så er der selvfølgelig også nogle klassikere som James Bond, som kommer til næste år, som vil slå igennem et brag. Det er der ingen tvivl om. Er det alle aldersgrupper, der går i biografen, eller er der nogen, I sådan særlig har kontakt til? Nej, det er alle aldersgrupper. Vi har jo helt børnefilm ned til de mindste på en 4-5 år, når vi hedder Findus, og hvad det nu hedder, op til de ældre, som også godt kan lide at gå i biografen. Vi har jo også Seniorbiff for 14. dag, som er blevet ret populært. Men også igen danske film. Hvis det er dem, vi har på plakaten, så kan vi gå sammen for at doble vores antal på sådan en seniordag. Hvad er det, der gør, at danske film er så populære, tror du? Jamen det er måske noget med, at det rammer virkeligheden. Bille Augusts nye film, den er jo, rammer et ret ømt punkt, kan man sige, som folk har inde på hjertet og inde på egen krop, og det vil man gerne se og prøve at se, hvordan man reagerer i salen. Og så danske film er blevet meget bedre produceret, blevet rigtig gode, og der bliver brugt rigtig mange penge i forhold til, hvad der før han er blevet brugt. Så, ja. Og hvad kan vi så forvente os i 2015? Jamen, der kan vi forvente os rigtig meget. En af de største film, der nok kommer, bliver højst sandsynligt Klovn 2. Der er ikke nogen tvivl om, at det bliver en kæmpe succes. Jeg tror, den solgte mere end 700.000 billetter, og det er mange på landsplan. Og vi har en James Bond, som også plejer at være deroppe. Så har vi den næste Jussi Adler-film, Flaskepost for P, som jeg tror først kommer på den gode side af nytår til næste år. Så det bliver måske en 16 produktion, men igen en film, som der også kommer rigtig mange mennesker til. Er der så nogle måneder eller nogle tider på året, hvor det er særligt populært at gå i biografen? Æh,
altså, det skal helst være, det begyndte at blive godt hele året, men film bliver placeret alt efter, hvornår der er tid til det rigtige publikum. Vi har jo tit børnefilm og op mod vinterferie, efterårsferie, sommerferie, for det er derfor, det hele familien skal ind og have en god løsning. Vi har meget actionfilm, Fast and Furious 7, som kommer, ligger som regel i en april-maj måned, hvor sommeren begynder at komme, hvor man også gerne vil trække noget blandet publikum ind. Og ellers så prøver de at lægge det ud. Filmen som i dag, som All Inclusive, den er jo, som Helle Ju sagde, den er jo produceret for et år siden. Men den skal planlægges ind efter med andre danske film, og hvornår kan den komme ud, og hvornår er det rigtige tidspunkt. Nu rammer den første juledag, som helt sikkert er et fantastisk tidspunkt, fordi det er igen et tidspunkt, hvor familierne har fri, og de vil gerne ind og underholdes. Helle, de her damer, som har været inde og se filmen, de forventer at se en sjov film og har følt sig rigtig godt underholdt. Og de har givet den topkarakter. 6 hjerter. Er det rigtigt? Ja. Hvad siger du til det? Ej, men altså, jeg er så glad for den her film. Jeg har virkelig gået og tænkt over det. Ikke fordi film er jo lidt ligesom ens børn, og man skal ikke sammenligne sine børn. Fordi man elsker dem alle sammen lige højt, og de er meget forskellige. Men jeg tror, at den her er meget tæt på at komme ind på en top 1 hos mig, fordi jeg har været så glad. Altså, det har været sådan et vidunderligt forløb og med manuskriptforfatteren og skuespillerne og det der med at være i et andet land. Og ja, det har været meget, meget smertefrit og sjovt at lave. Vi har grinet så meget undervejs, så jeg har kun sådan en rigtig god fornemmelse omkring den her film. Så jeg er virkelig sådan, når jeg kommer ud og skal vise den til folk, så er jeg sådan, jeg håber også, at I kan lide den. Og det er så dejligt, at både mænd og kvinder kan lide den. Jeg havde nok regnet med, at der ville i hvert fald være nogle kvinder, som synes, at de kunne kende sig selv lidt. Men det er også sjovt, hvis mændene gider at se den, ikke? Fordi den er faktisk meget sjov også til mænd, tror jeg. Og hvad med drengen, der spiller Oliver? Hvordan har du fundet ham? Jamen, Oliver, den lille dreng, jeg har en kæreste, der hedder Anna Philip, som hun er virkelig god til at finde børn. Også da jeg lavede det tv-serie, der hedder Album, der var det også hende, der fandt alle børn. Så vælger hun nogle børn, hun har et hav af børn til casting. Så vælger hun måske sådan 20 ud, og så kommer jeg ind og ser dem og improviserer lidt med dem og sådan. Og så var han bare, der var altså rigtig mange gode, men han havde sådan noget meget rørende over sig, fordi det der er med hans ansigt, det er, at når han smiler, så skinner solen, men når han ikke smiler, så ser han ud som om, at han er rigtig, rigtig trist. Han har sådan meget et ansigt, der kan rigtig meget. Og så var han meget sådan intelligent og ret dygtig til at modtage instruktioner. Meget kommunikerende og en rigtig grinebider. Og han fik sådan en god relation til Danica, som spiller Ditte. Og de svingede rigtig godt sammen. Så ham skal jeg lige holde lidt øje med. Overrasker det dig, at publikum her, de spurgte, om der kommer en toer? Jamen altså, når folk spørger, om der kommer en fortsættelse, så bliver man jo kun glad, fordi det er jo bare fordi, de har det ligesom jeg har det, at de gerne vil se mere til de der tre damer, fordi, og de er også henrivende, de der tre damer. Jeg har det også selv sådan, at jeg går og savner dem lidt. Jeg må se, hvad vi kan gøre. Jeg må ringe til Mette Heno, så vi kan se, om vi kan få hede eller en kanin op af hatten. Ja, det håber vi. Tak.